Sly. Mr. Popo, the Demon God. Det er den ultimative title. Det handler bare om, hvem der kan komme først ind i de der. Åh, der fucker du mig op. Det handler virkelig om, hvem kan få hinanden ind i de der. Det her spil, det handler virkelig meget om stamina. Nej! Virkelig! Du skal virkelig have et stamina. Prøv lige at se, og så det der combo. Den der combo skader ikke så meget, det er bare mere for at holde dig nede på jorden. Få et gratis tilbasering ned til dig. Oh shit. Ah, Super Saiyan. Nej. Ah. What the fuck? What the fuck lægger lige der? Åh oh shit, nu har du mig. Nu har du mig. Out of stamina. No. Nej. Bye bye Dash. Good knowing you, bro. Haha. Ah, you son of a bitch. Det er nok at binde med den her lille smule. Neo! Shin! Kiko! Oh! Oh. Finishing so off like a boss. Oh, ja. Og det er without limits af det hele. Nå, lad os prøve en anden map. Det er bedst ud af 3, ikke? Eller? Jo. Ja, bedst ud af 3. Det vil sige, hvis jeg vinder nu, så er jeg vundet. Hvis du vinder, så spiller vi en afgørende. Jeg ved lige, hvad vi skal spille på. En af mine yndlingsmaps. Kami's Lookout. Jeg elsker den. Vil du lige give mig 1 sekund, når vi spawner som en seasol lige kvirk? Get the fuck out of here! Jeg står bare spændende. Men der er også, så er du heldig, at vi spiller den her map her. For vi er så langt væk fra hinanden. Jeg elsker Charge Up, det animationen er blevet så meget federe. Come on. Fuck, du har meget stamina. Det er på grund af min combo. Det er min Bardock combo. Ah, pis, der fik du mig. Der fik du mig, you son of a bitch. Oh, damn, nice combo, bro. Din stamina, hvorfor går den så? Den er hurtig. Fordi Krillin's move, bro. Jeg har sagt det til dig. Du skal have Krillin's move. Men hvad er det, den hedder? Hæng lige på. Jeg må lige færdiggøre min combo her. Den hedder Rise to Action. Åh, oh, nice, bro. Ja tak. Ej, lad være med at flyve væk. Hvor er du nederen? Jeg er jo ikke nederen, det handler om at kaste spillet. Hvad fanden skete der der? Du er laggy for mig, seriøst. Så flyver du rundt, og jeg står og slutter. Bro, jeg har 100-100 connection. Hvis der er nogen, der er laggy, så er det Xenoverse-serverne. Jamen, PC-porten skal også være med. Rimelig dårlig. Ja. Vi har det ikke særlig godt også PC-users, når det kommer til Dragon Ball. Ah, der har du mig. Så, det var slutningen på min reign, det der. Not enough stamina. Der brugte vi helt min stamina, for at få det ind i anden kommet. Nej, altså, nej. Skal blive en sidste rematch. Dash, jeg ved, du slår mig på et andet tidspunkt. Jeg ser ingen grund til at håne, fordi det er virkelig
Det handler virkelig om at være den heldige og virkelig time det ordentligt. Det er... Det er et timingspil det her. Det har ikke noget at gøre med combo eller noget. Det har noget at gøre med, hvor godt kan du time lortet. Nå, skal vi afgøre det, hvor vi altid plejer at afgøre det? Cell Games Arena. Ja. Champion Duke. Og så giv mig lige et sekund. Pis af med dit et sekund. Ja, nej. Åh, oh, what the fuck. Nå, det er... Det er Broly's. Ja. Så, ikke mere stamina. Så. Så. Er du på? Oh, den er tæt den her. I like it. Hvis du kan komme bag ved en, når han laver en eller anden form for Kamamaha, ikke? Ja, så kan du. Og så laver det hard attack, så stemmer det. Jamen det har jeg ikke lyst til at gøre, fordi jeg kan godt lide, at vi begge to spiller på vores max med... Ja. Hej. Den er ikke god den her, men den er god til at komme med. Den er god til at holde ham ned, ikke? Ja, lige nøjagtigt. Det er kun derfor, jeg bruger den, for jeg ved, den skader ikke en skid. Oh, what? Jeg havde ikke tænkt mig at stamina break der. Men han gik ind i animationen, og så er der bare ikke noget at gøre. Åh, oh, shit. Så. Nej, jeg vil ikke stamina break! Det er ikke det, jeg prøver på! Christ for action my ass. Ja, den er dejlig nok, men ikke når det der sker, så er den lidt ubrugelig alligevel. Ja, ej! Der kom den! Ja, det er godt min stamina, den går op så hurtigt, hva'? Nu er jeg bare max stamina, det var træls. Ja, det var det faktisk. Det fuck. Lad det være. Det er så tæt. Nej, du har... Bye bye! Åh, den var tæt den der, det var GG, det var virkelig GG.